Ja, det her er så intro til, hvordan man lærer karate. Se her. Ha! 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 Au, det var fejl. Det er Sebastian. Han er god til noget. Han er ikke så god som mig. Skal vi lige tage en kram? Ja, ja. Ja, det var rent helt. Kommer med sådan en totalt sagt sparring. Ja! Au. Ja, men vi skal lære at lave karate, ikke? Har du forstået? Ja. Sådan her laver man slag. Sådan der rører man. Au. Ja! Sådan der rører man. Sådan der på pære. Rører. Du er godt nok lige karate. Du er godt nok til Chihuahua. Kan man sige bam? Vi drejer lige over, vi skal lave noget rigtig sejt. Kom her med. Nej, du får det taber den. Det er et kamera. Ja, tæv den tvækken. Godt, så er I klar. Det er meget bedre til at vinde ham, ikke? Au! Au! Læg helt stille. Au! Au! Hej. Sådan lærer man det. Au! Nu skal jeg lige lave en streg på rade, ikke? Gå lige væk. Gå lige væk. Ja, så? Ja, nu skal jeg lige lave sådan en intro. Ja! Kom, nu vil jeg prøve. Nu skal vi lige prøve en lille kamp til, ikke? Au. Sjov. Det er numse. Kan man få det tændeblod? Og sådan laver man karate. Det er min video. Det er min video, du. Der, du stopper. Du stopper lige nu. Okay. Du er djævelens